Hej og velkommen til min lille video. I dag vil jeg fortælle om Jobnet-CV'et. Det er et CV, som du som jobsøger har tilgængeligt på din side på Jobnet. På Jobnet kan arbejdsgiver rent faktisk gå ind og se dit CV. Jeg vil fortælle en historie, hvor det her Jobnet-CV det rent faktisk virkede. Jeg havde en borger, en pige, gæv pige på sidst i 50'erne. Hun har en meget god profil ud i regnskab. Hun har et CV, personligt CV, som hun sender med sine ansøgninger, hvor hun meget udførligt beskriver, at hun er rigtig dygtig til forskellige regnskabsprogrammer. Det havde hun ikke opdateret på sit Jobnet-CV. Det havde noget sparring med hende omkring. Hun gik ind og rettede sit Jobnet-CV. Det blev rent faktisk set af en arbejdsgiver, der kunne gå ind og se på lige præcis hendes kompetencer omkring C5, Navision og andre regnskabsprogrammer, hvor hun havde fortalt lidt om, hvad det var for nogle kompetencer, hun har netop for at betjene disse regnskabsprogrammer. Der gik 14 dage fra hun opdaterede sit Jobnet-CV, og i dag er denne her borger, den gæve pige her, som jeg taler om, hun har fået et arbejde. Stort tillykke.